Hej. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle jer om en festival, der hedder Aarhus Alternatives, der kommer til at foregå her i Musikhuset og nede på Godsbanen. Aarhus Alternatives arbejder i spændingsfeltet mellem ånd, videnskab og kunst. Man skal forestille sig et mix imellem konference, multikunstfestival og workshops for krop og sind, hvilket vil sige, at der kommer en masse kvantefysikere, filosofer og hjerneforskere, og der bliver koncerter, og der bliver løbetur rundt om Brabrandssøen om morgenen, yoga, mindfulness, dansefest om aftenen. I år bliver Aarhus Alternatives en national begivenhed, men vi håber på, at de næste år det vokser til en international festival. En slags verdenstopmøde for ånd, videnskab og kunst. Der havde vi den igen. Aarhus Alternatives er en del af et bredere initiativ, vi kalder Rethink Human Being. Med Rethink Human Being så kunne vi godt tænke os at skabe rammerne for undren og refleksion i forhold til, hvem vi er som mennesker, og måske også, hvem vi gerne vil være. Det handler om at måske at kunne katalysere forandringsprocesser i samfundet hen mod mere bevidsthed, hjertelighed, forståelse og indsigt. Bag Rethink Human Being står en lang række partnere, som er kulturinstitutioner, erhvervsvirksomheder, afdelinger på universitetet og foreninger, som alle sammen er dybt dedikerede på at få initiativet højt op at flyve. Hvis du gerne vil følge med i, hvad vi laver, så kan du melde dig ind i en gruppe på Facebook, der hedder Rethink Human Being. Og hvis man tænker, den der festival i november, den er spændende, den kan jeg godt tænke mig at komme med til, så kan man faktisk allerede nu købe en billet ved at trykke på et link, der er et eller andet sted her rundt omkring. Og det er også der, man kan følge med i, hvem vi sådan løbende booker ind. Nogle af dem her kan du opleve på Aarhus Alternatives. De spiller måske noget andet musik, men de kommer. Vi ses. Det kommer til at foregå her på Godsbanen og over på Musikhuset 7. til 9. november 2014.